Man skal godt nok være rask for at sidde til at blive syg. I lader mig alle sammen dø. Hele livet. Hvordan gik det med mit mange dage? Er de virkelig syge? Hvad bilder du dig ind? Du ved jo, hvor syg jeg er. Ja, jeg gør, min lille svækling. Og min datter burde da være et rygt over at få en ægte mand, der kan hjælpe en stakkels syge fra døden, den satan! Så let skal han ikke få mig med i købet, nej.